Hej alle sammen, i dag er det tid til endnu et afsnit i min julekalender, og i dag vil jeg vise jer, hvordan I kan lave de her kanelsukkerpopcorn, som er en meget sådan hurtig og lidt julet snack, som faktisk smagte rigtig lækkert. Jeg starter selvfølgelig bare med at poppe nogle popcorn, og ja, jeg lægger dem i mikroovnen, for det synes jeg er nemmest. Og inden de får, altså jeg satte den egentlig på 3 minutter, men de får ikke helt 3 minutter, så det er bare ligesom at høre efter. I ved nok selv, hvordan jeres mikroovn laver popcorn, så bare lav dem, så de bliver bedst muligt. Vi skal ikke have nogen brændte. Og ja, her står jeg så med popcornposen, og de var meget varme. Men jeg hælder dem så bare ud på den her brædepande med noget bagepapir på, fordi vi skal hælde noget smeltet smør og sådan noget ud over. Så ja, lige lægge dem der, så de bare lige køler lidt af. Og så skulle jeg smide den her popcornpose ud, og mens Simon han lige står her, det er ham der filmer forresten, ja, så røg alting ud af skraldespanden, så ja, han fandt lige en god mulighed til at filme sig selv og mig. Men ja, så det var ikke så heldigt vel, men det går nok. Og jeg ved ikke, hvad der sker her. Derefter så skal vi bruge noget smør, for vi skal smelte noget smør, sådan så at kanelsukkeret ligesom klister til popcornene. Og det er bare at tage en klat, altså jeg ved ikke hvor meget jeg tog, men 25 gram eller sådan noget. Og jeg smelter det sådan set bare i mikroovnen. Det skal bare have sådan 30-40 sekunder. Hold øje med det, fordi på et tidspunkt så begynder det at boble rigtig meget, og det kom faktisk ud i hele min mikroovn, så det var ikke så heldigt. Så ja, hold lige øje med det, men det skal ikke have så lang tid. I kan se her i skålen, der var smør over hele. Men det hælder jeg bare ud over min popcorn her. Og i mellemtiden, der havde jeg så blandet noget sådan kanelsukker, altså sukker og kanel. Og ja, jeg hælder det bare lidt på, og der skal faktisk rimelig meget på i forhold til, hvad jeg havde forestillet mig. Men ja, prøv jeg bare lidt frem alt efter, hvor meget I vil have på. Det er jo en smagssag. Ja, og så tager jeg bare sådan en grydeske bagefter lige og blander det lidt sammen. Det her smør, det gør jo bare, at det klister, så vi skal lige sørge for at fordele det rigtigt. Og så var de faktisk bare en rigtig lækker julesnack. Og normalt så kan jeg ikke lide popcorn, der er kolde, eller sådan ikke rigtig i hvert fald, men de her de smagte faktisk også okay, når de var kolde, så det kan helt sikkert anbefales. Men jeg håber virkelig, at I nød videoen, og husk at se med igen i morgen. Hej hej!